Du er da fin, hva' Ingeborg? Både synger og danser, hva'? Ingeborg, hvad er det for noget, du har på dine fødder? Men ingen chance for Ingeborg. Er ingen chance. Er det ikke sjovt, så laver du. Kan ingen gøre det. Og det kan jeg godt. Jeg tror, han sad og tænkte, han sad og lyttede, jeg kunne bare fornemme, at han kunne sige det ikke noget. Du havde ingen chance. Du kan godt leve her og